Hey folks, her er det Kasper fra Filmgutten. Velkommen til endnu en unboxing af en 88 Films Collection. Jeg har tidligere unboxet både Species og også Anaconda-filmene i de bokser, der nu er kommet i her. Og nu er det så udkommet, og nu er turen så kommet til den her Urban Legend-trilogi. Jeg har købt den hos Oddshop, hos Michael fra Oddshop. Han havde lige et enkelt eksemplar tilbage. Nu vil jeg vise jer, hvad der er inden i sin tid, så har jeg har set den første. Nummer to kan jeg ikke huske, om jeg har set. Det kan jeg seriøst ikke. Der er noget, der dæmmer. Så enten så har den ikke gjort nogen, enten har jeg været uopmærksom, da jeg så den, eller så har den ikke gjort særlig stort indtryk. Så en gang. Således ser boksen ud, sådan en dejlig foil. Det her, det synes jeg, det ser fedt ud. Og på ryggen her ser den sådan her ud, og på bagsiden, der står der så alt muligt, hvad der er på og sådan noget. Og der er, se en gang, Urban Legend, High Definition, og se en gang. Der er masser af kommentarspor her, og lad os se en gang, Slasher Loving Podcast, der er noget der med lidt ekstra her og der. Og se en gang. Bonus feature Urban Legacy, en 8-part documentary in making of Urban Legend på næsten 3 timer. 2,5 timer. Inkluderer masser af interviews og behind the footage og alt sådan noget. Sådan. Jeg vil sige, det var noget, nu er det nok ikke nogen hemmelighed, at jeg laver de her to videoer back to back, men jeg vil sige, i Anaconda-udgaven her, der var ikke skyggen af ekstra materiale på. Meget, meget skuffende. Men det ser ud som om, at der er masser af guf på, der er masser af guf på den her. Lad os se, hvad der er inde i. Som sædvanligt vil jeg helst ikke fjerne pappet her, fordi at jeg har problemer med at få dem tilbage på igen. Men man kan næsten se, jeg synes, det ser mega fedt ud. Se. Super lækkert. Den første film, Urban Legend, som vi kalder den. It happened to someone who knows someone you know. You're next. What you don't believe can kill you. Det er jo en meget klassisk, det meget klassiske slasherfilm fra 90'erne omkring en morder, som er sur over et eller andet og slår ihjel efter nogle bestemte altså ud fra nogle vandrehistorier, eller i hvert fald metoderne sker ud fra vandrehistorier. Der er nogle pæns, altså, som jeg husker den, nu er det ved at være nogle år siden, jeg har set den, men jeg husker den som have nogle overraskende syge kills, og være sådan relativt grafisk, vil jeg sige. Så jeg glæder mig til lige at gense den her. Vi har jo, hvad er det, hun hedder? Alicia Witt, er det ikke det, hun hedder? Jo, så er det Jared Leto, det er Rebecca Gayhart, det er, hvad hedder han, Joshua Jackson, som jo var 90'er, darling her, og så er det, ja, det er Tara Reid, sørme så, om det ikke er vores allesammens Sharknado Tara hernede, der også lige er med som blondine. Og, nej, prøv lige at se her, mand. Nej, kylling, har du set den lækker bisken? Urban Legend 1 feature, og kraftedme, om de ikke har lagt en helt Blu-ray skive med ekstra materiale. Hold nu kæft. Sådan. Det er jo fantastisk. Og så er de sædvanlige postkort her fra... Hvad ser jeg? Det er så fra alle film her. De er fra i den anden. Lad os se en gang. Oha, det ser ud som om det er fra alle film. Lad os se, der er en fra den første her. Urban Legend fra den første film her. Og det her, det er også fra den første film. I modsætning til for eksempel Anaconda-boksættet, så var der jo kun postkort fra den første film. Så er der fra Final Cut, Urban Legend, det er så toren, Final Cut her. Og så er der, hvad står der her bagpå, også fra Final Cut. Det er måske ikke skide en riveting, men anyways. Og så er der fra Bloody Mary. Hun ligner i hvert fald en med en syg hangover, som sikkert godt kunne bruge en Bloody Mary. Og så er der, kan jeg vise den her, det kan jeg godt. Det ser jo dejligt blodigt og voldsomt ud. Jeg vil sige, Bloody Mary, det er i hvert fald en, jeg med sikkerhed ved, jeg aldrig har set. Så den glæder mig, til at se. Det er fandme fedt, mand. Pisse fedt, at det sådan er for alle.
for alle filmene her. Lad os se engang, er det til sædvanligt med de her 88, hvor det er umuligt at få tilbage i her. Ja, det er det. Wow. Allerede nu, så må jeg sige, så glæder jeg mig sgu til at genopdage de film her. Så er der toeren, Final Cut, som har... Nej, det er vel ikke plakaten. Skulle det vel aldrig være plakaten? Jo, det er skusser. Skusser, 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 skusser. Kom nu. Ups, jeg er som så vanlig lige. Ikke meget for det plakater, I kan se. Det er et logoet her, og så originalen her. Jeg vil helst ikke pakke den for meget ud, fordi det er... det vil jeg gerne. Det vil jeg gerne. For jeg vil jeg gerne. Sådan der. Og så lad os få den. Pager igen. Ret god kvalitet. Det var det også. Det var det også i Anaconda. Plakaten, vil jeg sige. Og der den booklet, der var med, den fejlede ikke noget. Bortset fra, det var mere en booklet. Det var ikke en... Det var billeder, det var ikke så meget en booklet. Men der kan man se, coveret her, fedt cover, vil jeg sige. Meget, meget flot. Flotte farver og meget stemningsfuld. Når jeg sidder lige og kigger på den her, så mindes jeg, at jeg faktisk har set den. Og det er et eller andet med nogen, der så skal lave en film. Og det er der så nogen, der vil... Der er så nogen, der sådan slår ihjel for at få lov at lave den film. Eller, I ved, et eller andet klassisk plader slasher setup, bare for at få en undskyldning for at slå nogle folk ihjel. Men jeg glæder mig til at gense efterfølgende her Urban Legends Final Cut på et tidspunkt. Nummer 3, det var så en, så vidt jeg husker, direct-to-video udgave. Og der var også en lille bog med her, hedder Bloody Mary. Gad vide, om den ikke har noget med legenden om Bloody Mary at gøre. Sådan der. Okay, se, der har vi. Så har vi masser af tekst og lidt hygge. Og lidt hygge, hyggelæsning. Hyggelæsning her. Og der er også lidt her, hvor man kan se. Style over substance. Det er... The One Wife's Tale That Went Viral, and Chapter 3. You're the urban legend now. Oh, well. Jeg må sige, det er sgu lidt imponeret over. Den her. I hvert fald lige nu, i hvert fald. Nu skal jeg jo lige gense den igen. Så ja, det var Urban Legend box-sættet. Jeg tror på nuværende tidspunkt, på siddende rumpe, at de er at lige præcis den her er out of print. Men jeg tror det kan jo være at I kan være heldige at finde den. Jeg fandt min hos Oddshop. Jeg ved faktisk ikke om han har flere tilbage, men det kan I jo altid prøve at undersøge. Urban Legend Trilogy unboxing. Håber I nød videoen her. Hvis I gjorde, så er I meget velkommen til at like og subscribe. Og indtil næste gang må I bare have det helt fantastisk, til vi ses. Hej.